I dag alle sammen. I dag skal vi prøve at lave en video for første gang med Minecraft. Vi starter med lige at... Ja, vi miner lige lidt til at starte med, ikke? Så kan vi lige gå over og mine lidt. Ja. Sådan, det synes jeg egentlig er rimelig kedeligt. Jeg har noget, jeg skal vise jer. Jeg køber lige noget mad inden. Ja, okay, hvis du har holdt den. Har vi ikke nogen, der ikke har holdt den der? Vi går lige ind i min celle, og så har jeg noget, jeg skal vise jer. Og den er mega god. Og jeg kan mærke, at jeg lige skal have noget mag. Her om lidt. Så til at starte med, hopper vi lige ind i den her celle. Men I skal bare vide, at den her celle, det er ikke min. Jeg skal bare lige låne noget med, ikke? Så det er ikke min. Jeg låner bare lige noget mag. Nam. Ja. Hvad sker der for den her kiste? Den gider jeg ikke åbne. Men vi går lige ind i min egen celle. Men ja, I må rigtig gerne smide et like på den her video, hvis I synes, den er god. Men det jeg skulle vise jer var 3, 2, 1, bum! Jeg giver jeg til Diamond Sværd. Det er godt gået. Men min ven Oliver er vi ved at skal give en overraskelse med det der. Men vi kan godt lige gå ind og høste ham her. Min vens farm her. Og så skal vi op i Black Market. Hun bare holder op med at snakke. Så høster vi bare lige den her farm. Ja. Så venter vi lige på, at jeg har høstet den. Ja, det tror jeg egentlig var det. Jeg går lige ned, og når jeg laver det til brød. Men I skal vide, at jeg er ikke særlig hurtig til at lave brød. Så jeg render lige rundt og lever lidt brød. Men vi har også rimelig mange morniders derude siden, kan I se. Og der var lige præcis til 12 stykker brød. Så hopper jeg lige ind, og jeg tager bare lige sådan en der. Bytter den ud med en pickaxe i stedet for. Så har han fået lidt af den. Og kan lære at bruge en pickaxe i stedet for en økse. Så skal vi lige spawn. EAWN. Så skal vi lige vente 5 sekunder. Og vi lige har været oppe i det sorte marked, så slutter vi videoen, tror jeg. Men vi skal lige have været deroppe. Jeg tror egentlig bare, vi runder den af deroppe, ikke? Det kunne være en god idé for en gang skyld at prøve at runde noget af heroppe i Black. Så hvis I finder den her video, ikke? Så må jeg også gerne bare søge på med trolde. Det vil ikke gøre så ondt. Så jeg sælger lige det her brød. Så tak fordi I så med på den her video. Så vil jeg sige tak for i dag, og vi ses en anden gang.